rigtige at spørge, hvis man vil vide, hvordan man vinder Paradise Hotel. Hvilke tips vil du give, hvis du... Jeg vil sige, først så handler det med at vælge på hotellet. Det er vigtigt, at alle kan lide en. Hvis du er upopulær, så er du hjemme med Tom. Så sker det altid, at begge grupper er enige om, så skal du hjemme. Og det andet, det er loyalitet. Nej, ikke loyalitet. Man skal smøre kuglen. Ej, men det er vigtigt, at din partner stoler på dig. Vis tidligt i spillet, at din partner kan stole på dig, og så gruppen er den loyale person, og du ikke kan finde på at smøre kuglen. Det er det vigtigste. Havde du den strategi, inden du tog afsted, eller var det noget, du fandt ud af løbende? Nej, jeg tænkte med sammen på, at jeg viste loyalitet imod min partner hele vejen igennem, og jeg sørger for, at folk stole på mig. Det var for eksempel derfor, jeg smidte Abnora ud i forhold til Lea, selvom jeg hellere ville spille sammen. Nej, selvom jeg hellere kunne... Nej, jeg forstår. Forstår. Jeg bedre kunne lide Abnora. Så var det tak til set, så det folk vidste, at jeg spiller sammen med dem, og jeg er en holdspiller. Har du sådan et favoritpar af årets deltagere allerede? Jeg har faktisk ikke set dem endnu. Jeg er lige ankommet med en... Jeg ved ikke, hvem er par, men jeg har set et par af pigerne, hende der Silke, hun virker virkelig, virkelig flink, og hun ser sød ud, og så tror jeg Freja, hun visker iskold, så måske en af de to piger, det står også godt. Drengene, det ved jeg sgu ikke helt. Er der noget, du sådan vil råde Paradise Hotel deltager til ikke at gøre, mens de er derinde? Lad være med at snakke om at smide Coolness og Freddy the Fox gjort i vores sæson. Så er de hjemme. Og lad være unødvendige diskussioner. Diskutere, hvis jeg er en kamp, men lad være at gøre det unødvendigt upopulært. Det kan skabe godt tv, men så er det den første skudskive fra den anden hold, eller den anden gruppe. Og hvad med i dag? Hvordan synes du, livet efter Paradise er? Nu har du selvfølgelig vundet, så... De skal glæde sig. De skal virkelig, virkelig glæde sig. Det er fart på, det fest, det farver, og det er fucking sjovt. Jeg har haft det bedste liv i... Nej, jeg har det bedste år i hele mit liv. Og hvad har du af planer her over jul og nytår? Står den også bare på fest og farver? Ja, jeg tager hjem til familien nu, det 24. Og så efter det, så er det 26. på færden. Det er den største festdag. Så skal jeg bare feste igennem, og så kommer jeg hjem til dem igen. Og så bliver det bare... Det er meget arbejde nu, vi har mange projekter kørende. Men ellers på nytår, så skal jeg bare dække mig fucking stiv. Og hvad med kærligheden? Er der noget nyt der? Ja, det ved jeg sgu ikke. Jeg er sgu ikke få nogle kærester, men... Jo, det går godt. Du er vel blevet lidt en eftertragtet herre, efter du også... Er du ikke blevet lidt mere eftertragtet nu, hvor du et kendt ansigt? Jo, det skal ikke være tvivl om. Du får mange nye venner. Alle er dine bedste venner. Og pigerne, de kan godt lide, man kendt. Det er ingen tvivl om det. Kan det være svært at håndtere? Nej, det er fedt. Det er sjovt. Drengene skal glæde sig. Det er godt. Tak for det. God aften.